Godmorgen. Så blev det fredag den 1. marts. Fredag 1. marts. Det betyder simpelthen, at min husleje skulle gerne være trukket nu. Og $1000. 6.500 kroner til min afdragsgæld, faktisk mere også nu, fordi det der chokkredit er blevet en lille smule højere nu. Så min afdrag faldt kun 36 kroner. Så har jeg brugt endnu mere, så endda den dag. Jeg brugte 700-800 i starten af måneden. Og sidst par dage har jeg brugt 900 til sidst. Så næste gang til april kommer altså kun til at falde 5 kroner eller så. Fordi jeg har brugt 800-900 kroner nu på kassekreditten. Men det er min plan nu. Det er min plan nu at slet ikke bruge nogle penge. Hele marts, resten af året på den kasker, med mine planer, plejer bare ikke at holde. Så. Men altså lige nu er der over 2.000. Der er over 2.000 tilbage til mad. Cola, jeg har købt for 400 kroner i går. Så lige nu er alting okay. Så skal vi lægge det fra selvfølgelig igen til København nu og bruge 1000 kroner så. Så gør det, så skal det være længere end i måneden. Så jeg vil bare lægge og glove den her weekend så. Jeg ligger og hygge mig og lave et eller andet slap af. Lad være med at drikke mig fuld. Så må lige komme igennem lidt ind i morgen. Jo, kan du starte med at... Kan du starte med at komme frem til på mandag? Så var det fredag. Jeg kunne tage et bad og barbering i eftermiddag. Eller i morgen og så. Jeg kan også gøre det i eftermiddag. Så jeg ligger og hygge mig. Hygge mig i min seng hele weekenden til mandag. Så mandagen efter, der kan jeg se, hvor meget en YouTube-penge der kommer. Jeg skal i hvert fald have købt. Jeg skal have købt sådan en ekstern harddisk. Så jeg gider ikke rigtig noget nu, fordi jeg er lidt træt af det her. Jeg er træt. At det liv på den måde, mit liv er blevet nu. Med gæld og sådan noget, men det behøver ikke at være sådan, fordi det kan jo godt lade sig gøre. Og det der gæld bliver betalt ned og hver måned nu stille og roligt. Jeg skal bare bruge en masse måneder. Så jeg skal bruge en masse måneder til resten af året. Jeg skal bruge resten af året til at betale gæld ned. I hvert fald til november skulle jeg have 1900 mere måneder. Og den der renovering er udskudt til 2025. Men på den anden side, jeg vil gerne videre med mit liv på en anden måde. Og det kan også indbefatte en flytning til et nyt sted. Men altså, jeg skal ikke flytte hen til en ny bolig, der koster mig 8.000 kroner om måneden. Altså, jeg bor til omkring 5.000 kroner om måneden nu, der kan jeg altså kun få. Det er kun, hvis jeg skal bo samme pris eller billigere, så skal jeg så have en etværelses. Det gør ikke noget, at lejligheden koster 6.000, så, men det er kun 6.000, når jeg får tilbud, fordi de har de der forbedringer i lejemålen, og så kan der lige pludselig komme et nyt køkken ordentligt også. Det kan godt være, at grundhuslejen er 6.000. Grundhuslejen er 6.000, det er sådan set fint nok. Så er der noget, der hedder forbedring af lejemål. Det er der et eller andet, der er skiftet ud. 6.800. Og så har de ret til at putte et nyt køkken og badeværelse i os. 1250 i 15 år. Ja, så er det så 8.000. Fordi så er det altså ikke 6.000, så er det altså 8.000 om måneden. Så jeg flytter ikke til en lille etværelses.
8.000 mål, men jeg bliver nødt til at tage en chance. Så ellers kommer jeg aldrig videre der, men det skal ikke være lige nu, når jeg mens jeg betaler 6.500. Det skulle så være til efter sommer. Efter sommer vil det være bedre at flytte, fordi så er det så tættere på oktober, hvor jeg betaler. Sidste aftale. Min computer klassiker. Men vi kan starte med at uploade det her. Jeg skal på min netbank og tjekke, om en regning er betalt og sådan noget. Så man lige nu har penge til mad og cola hele måneden, så det tror jeg var en god idé at bare komme igennem det måned her. Og uden at bruge på min kreditkort.